alle sammen, velkommen til den her video. Det her det er part 2 af japansk slik. Og ja, lad os smage det. Hvilken skal vi starte med? Den her tænker jeg. Det her, ja, det er sådan noget chunky choco sticks med Oreo smag. Så lad os prøve det. 3 til faktisk og så. De ser altså sådan her ud, altså sådan en pakken. Jeg tror, vi har smagt dem et par 1. Tror du Det godt? er store, er det ikke det? Jo, de er faktisk meget store. Og vi skal give dem Nej. fra 1 til 10, ikke? Jo. Okay. Er det ikke dem, der gør noget i munden? Og bare prøv den her nu. Nej, jeg er ikke så vild med dem. Okay. Hvad giver du den? 2. Ud 10. Ja. Hvad giver du? 1 ud af 10. 4 ud af 10. Den var okay, den var rigtig hård, og den smagte slet ikke af Oreo. Så den fik 4, 5, 6, 7. Så Ja. tænker vi Nu snakker vi starter sådan en- med lov. Jeg ved ikke, sådan noget Her mælk. skal jeg vise dem det. Det er sådan noget mælketing. Hvad er det? Nå, lad os smage her nu. Mælk. Og det er ikke engang karamel. Det men jeg kan ikke åbne den. Hvad er det? Det lugter brødre. Det lugter brødre med det, men det lugter de der baked beans, eller hvad det nu hedder, de der karameller, som man får til skoletid. Jeg tror det var karamel, men det er sådan helt blødt. Jeg kan faktisk godt lide det. Nej. Det smager faktisk okay. Men det smager noget skumfidus-agtigt. Konsistent. Jeg giver den max 6 ud af 10. Den der, den får 6 ud af 10. 4. 3. Det er rigtig lide. Jeg siger 6 ud af 10. Prøv med sådan noget jelly noget. Folk der godt kan lide jelly. Så. Skal jeg lige vise dem, så hvad det er? Står de skulle være rimelig bløde, ikke? No. Prøv at se. Shit. Det her altså den her ud. Det ligner sådan en lille Det spejl. er også ordentligt Og de blødt. er store. Faktisk. Ej, jeg troede mere, det lignede en spejl. Det ligner spejlægblommen. Er du klar? Er det en tør spejlægblommen? Er du klar? 3, 2, Så 1. endnu. Det var Appelsinsmag, det er appelsinsmag. Det er den bedste indtil videre, synes jeg. Det synes jeg faktisk også. det samme som mig. Ved du hvad? Dem, der godt kan lide sådan noget vingo-chili med, som der, tror jeg, det er tørre appelsiner, som der er lidt squishy ud. Det kan jeg faktisk ikke sådan rigtig lide. 4. Ja, 4 år. 4,5. Fordi det var sgu ikke engang den bedste alligevel. Ja, det er sådan Så eftersmag. synes jeg, at mælken er derovre var bedre. Sådan eftersmag. Nu kommer vi til sådan noget, jeg Spis op. jeg ved ikke, hvad det er, men jeg tror, det er tyggegummi. Skal vi så ikke vente til det her til sidst? Nej. Fordi det er tyggegummi jo. Jo, hvad svimmer det til sidst? Jeg er spændt på den her. Ja, det er også til sidst. Nu kommer vi til sådan noget her. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, men... Så jeg prøver at se, om jeg lige kan læse, om det er kiks med jordbær i. Det er ikke skidt der. Den er glæder til. Slice. Må jeg gerne sige jer Ja, noget det derude? er jordbær, de her kiks her. Jeg vil gerne sige noget derude. Vi kommer ikke til at spise de her. Og de her nudler og sådan noget. Men altså, vi kender jo nok julen.
Det er bare sådan en lille sød kiks der. I alle sammen kender Yum Yum Gas, men jeg ved ikke den her. Men det ved jeg ikke rigtig om, og man kan købe i Danmark, jeg ved det ikke. Det er sådan Det er en en tørknald. Den vil man det videre. Og i brødre. Ikke så god. Den kan ikke smage så Jeg giver den her 4. Puh! Jeg bliver... Puh, det gider jeg. Siger du også 4? Jeg siger 5'er. En 5'er? Det var den bedste ting, jeg har haft indtil videre. Synes jeg i hvert fald. Nå, Er det ikke den her? skal vi ikke vente med drikken, til vi lige har lidt tør i munden? Hvad fanden synes du, Mille, hvis jeg prøver? Så prøver vi den her. Så se, hvad den kan. Jeg Det tror er- faktisk, at jeg smagte Det er den før. vindrueslik, det her. Jeg ser, hvad det kan. Men det ser meget frødet ud i hvert fald. Men jeg tror, det er noget meget gummi noget. Og de er sådan noget indpakning. Jeg ved ikke, det er sådan noget grape. Det er, hvad er grape nu? Det er vindruer. Vindruer, ja. Og som du kan se, så er det altid blødt, de her slik. Prøv at kigge. Det er helt vildt blødt. Og Ligesom sådan. jelly. Og prøv at lugte til den. Smager dårligt. Det er Smager bare. lidt af vodka. Det kan jeg faktisk godt lide. Så skulle du aldrig smage vodka, men hvad snakker du om? Smager lidt af øl, mener jeg. Du har heller ikke smagt det. Jo. Mm. Ej, det tror jeg faktisk. Smager klamt. Den kan jeg godt lide. Hvor mange har du allerede spist dig? 2. Nej, jeg tager sgu også en til. Det er brødrene. Jeg kan ikke lide. Jeg kan ikke De er meget søde, hva'? Nej, det er som normalt. Den får 6. 6,5 med mig. 6. 1 ud af 0. Og så har vi selvfølgelig de her Yum Yum. Det er dem, lægger vi lige til som udgårs. Ja. Fordi det kan vi ikke rigtig spise. Yum, yum. Ja, yum, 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 Dem her har jeg været lidt over. Dem kan jeg glæde mig til de her. Men også noget, det er også kan jeg lide. Det er lidt ude på bordet. Men det lyder som, eller det føles som vand. Det er bare sådan nogle her helt smattet ned. Jeg tror lige, man skal åbne dem her oppe. Jeg ved det ikke sige. Skal jeg lige hente en saks? Jeg hentede en saks. Jeg går der. Nej, jeg henter sgu en saks. I ser gode ud, de her. Blub, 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 Det er virkelig jelly. Prøv at kigge den her. Okay. Og det er meningen, man skal presse hul, tror jeg. Nej, jo, det er også meningen, man skal trykke på den røde knap. Og så... Fy for kat. Jeg troede, det var cola. Hvad så spise det? Lad os alle sammen tage helt i munden. Kom 1, 2, 3, nu. Hvad var det her med? Hvad fanden er der? Er du sunshine? Hvad er det her? Det er bare ikke cola. Ad, mand. Det er bare brun farin. Jeg får en point. Brun sukker står der. Brown sukker. Men hvor ulækkert. Skal jeg sige, hvordan man Fy åbner? for katten, den var klar. Hvis der er nogen, der kan lide dem, og så pludselig ikke at hente en saks, bare put den i munden og tryk på den røde knap. Og så masen så. De kan også bare skrive i kommentaren dernede, hvis de kunne tænke sig at smage en, så kan man altid tage dem med i skole. Ikke? Der er stadig nogle stykker, så dem, der er interesseret i at smage, skriv i den kommentar, tag en med. Nu er det Så sådan tager de en med. noget guava eller sådan noget. Det ser sådan ud, sådan cirka. Hvad er det for noget kokos? Det er vandmelon og kokos. Kokosnød.
Kokosmadder, kokosmadder. Og de er hårde. Det er bolcher. Snor. Som en god bolcher. Og det ligner karamelbolcher. Det snyder jeg. Kineser snyder. Starten, men det er sgu ikke engang jordbær, det der. Hvad fanden er det for en smag? Vandmelon. Mm-hmm. Oj. Så gider jeg ikke smage her. Jo, du skal smage den. Smag den, Michael. Men jeg kan ikke gå op med den. Jeg skal bare hive papiret sådan her nedad. Fire. Jeg ved ikke, om det er den der plamfrugt, der lugter mig. Nej, hvor de smager godt. Den er ikke det slemmeste. Nok det bedste. 3. 2. 10 ud af 10. Det der med, det smager kanel. Hvad gav du den? 7 ud af 10. Nej, 9 ud af. Nej, 8 ud af 10. Okay. Eller Ej, hvor jeg var... Skal vi tage en drik nu? Hvad tager den væk? Det er... Hvad jeg tror, det er også vingro, det her. Sådan en lille bitte drik. Jeg gider ikke spise. Så spyt den ned. Jeg tror, det er bedre. Hvorhen? Ude i toilettet. Eller. Hvad er det for en smag? Jeg tror, det er vingro. Må jeg lige se. Smag, Milo. Det lugter lidt ligesom slikket der. Hvad har vi købt? 2 vingro på så? Rundt. Hvad er der? Hvad er det? Det er aloe vera egentlig sådan. Og der er jelly inde i overfor, det smager godt. Og det er sådan. Ser sådan ud? Der er ikke engang ikke med aloe vera i. Tag en stor tår, fordi så kommer der sådan lidt aloe vera i. Og den er god. God. Jeg tror lige, jeg kan lide det. Jeg elsker det der aloe vera. Kan du godt have lov? Hvilken farve er det? Det er bare hvid. Nå, så prøver vi den her. Så prøver vi Rambon. Og der står man faktisk også, at man bare skal trykke på hakken bag. Ja. Det er faktisk meget smart, så man bare gør sådan der. Så tror jeg, så åbner den. Og det er selvfølgelig også nogle smart nogle der. Værsgo. Ej, hvor er de søde. Øj. Ej, hvor er de søde. Men der står, at man skal klippe, så jeg klipper bare. Mm-hmm. Jo, for der står, at man skal klippe. Der står der bare til rive. Sådan her, kig. Jamen, jeg vil hellere klippe. Det er jo hårdt. Se, min er klar. Kig. Og det er også sådan noget chili igen. Hvis I elsker chili, så køb det her. Jelly. Og så lidt for meget chili i den. Det er simpelthen. Det er en drikkedunk. Du vil have resten? Jeg vil have resten. Så helt. Giv Milo, han vil godt have resten. Du vil give til mor. Helt til mors mad. Kom, kom. Jeg kan ikke rigtig. En dejlig snopklat, ikke? Prøv det ned i. Så kommer der bare sådan op. Vil du bare mere aloe vera? Bare der er med mere i, jo. snotklassen.
Hvad med snack? Hvad med Den er snack? god, den lopper, altså. Nu skal vi til... Nej. Nu Skal vi ikke tage tyggegummi? Nej, det venter vi med til at sige, fordi det er tyggegummi. Mikomochi. Det fik jeg også i går. Skal jeg lige vise dem? Man kan også godt få dem i is op i Bilka, eller hvor man nu ellers gerne vil købe De dem. skulle faktisk være rimelig. Man kan købe den i Bilka, Netto og sådan noget, men den her, det er fra en kinesisk butik. Så Men det er ikke frossen. Er det, Milo? Se, hvad sagde jeg? Men vi har nogle derude, der er frosne. Ja, det er is. De er små jo. Nå, Ej, det er bare nogle små nogle. nu var det søde. Der er lige præcis 3. Okay. Vi får sidst en lille 4-boks her. Og de er virkelig små. Ej, der er mel eller nej, blåmel, tror jeg. De har en mærkelig. Shit, de er konsistent, hva'? Og de er også sådan helt... Og så er vi klar? Hvad er det? Er det vanilje derinde? Puh, det smager brudt. Ja. Det er mælk der på. Det spiser bare. Nej, det er en mærkelig mælkonsistent, hva'? Jeg tror, det er kartoffelmælk. Prøv at søge på dine fingre. Nu er det til den næste. Bum bum. Det og pakken ser sådan her ud. Det er sådan noget ingefær. Nå, lad os se den. Der er noget ingefær noget. Det kan jeg ikke lide. Det ser sådan her ud. Det er faktisk, det kan jeg godt Det har lide. jeg lige vist den. Og jeg har også vist de her. Men jeg ved ikke lige om jeg gerne vil spise, fordi vi har smagt den. Man skal smage på det hele. Du har ikke smagt de der lidt nye. Okay, ja, det var faktisk. Det her, det er jo ikke, det er jo sådan noget ingefær, noget blødt noget, okay? Okay. Tom Ford. Vil vi tage Jeg betegnet giver af den mælke? 7 ud af 10. Mm. Jeg har lige spist den. Hvor er den henne? Ja, jeg har lige spist den. Ja. Se, nu er min anden lomme. Så har jeg min i job. Den er faktisk god, dem kan jeg godt lide. Det kan jeg lide. Sidste og ikke mindst. Og så har vi faktisk den her boble milk til. Ja. Men den tror jeg, at vi drikker i videoen, vel? Jo. Vi kan da bare lige smage, skal vi ikke? Jo. Det ser sådan her ud med forskellige billeder på, faktisk rigtig seje, så der er små tegneserier i. Okay. Jeg lader åbne min. Jeg tror, jeg har smagt de her tyggegummi. Det ligner dem med en film. De er gode smag på det, hvordan de ser ud farven. Jo, ja. Nej, det er mine vel. Men der var ikke så mange i. Det glæder vi så lidt over. Det bruger. Skal der komme en par træ? Jeg tror, det er tattoos. Det synes jeg ikke, hvis det er hvad. Hvis I husker at like, og hvis der kommer 100 likes, så laver vi en par træ. Og husk at subscribe. Og ring på klokken selvfølgelig. Det er meget vigtigt. Skal vi lige prøve at tage en tår af den derinde, vi slukker på videoen? Hvis der ikke kommer 100 likes, så kommer der heller ikke en par træ. Og så køber vi endnu flere ting. Endnu flere. Mere nasty ting også, tørrede blæksprutter.
og alle mulige klamme ting. Ja. Ikke kun slik. Og det bliver kaffe, mand. Smag. Så det skal pakke væk. Er det kaffe? Lad os smage. Prøv at vide. Hvad fanden er det gammel mælk, eller hvad? Det er kaffe. Det har jeg. Der står bubble milk tea. Kold kaffe. Røgers. Fy for katten. Er det ikke noget boble inde i? Jeg giver den 1 ud af 1. Er der ikke noget boble inde i? Den var ikke god. 1 ud af 10. Så det var alt for denne video, ikke? Ja. Husk at like og subscribe. Vi ses næste gang.